beviset for areal mellem graferne. Så ifølge der er en sætning, f og g gælder, at begge to er kontinuerlige i intervallet a og b. Så vi kan se, har vi lavet en graf, og der kan vi se, at vi har en, at vores f af x, den ligger her, og vores g af x, den ligger under x-aksen. Det vil så sige, at vi vil ikke have det sådan, at det er negativ areal, som vi har hernede. Så det som vi kan gøre, det er, at vi kan parallelt forskyde lodret opad. Så vi får f plus c og g plus c, som alt af vores areal er positivt. Og det kan man gøre via en regneregel, som der er det her. Integralet i intervallet BA fx plus dx plus minus gx xt er det samme som at sige, at integralet i intervallet bax integralet af b integralet i intervallet b til a af fx minus gx dx. Så det vil jeg gerne illustrere. Så har vi arealet, integralet b a fx plus c, og så var det minus, eller hvad? Minus integralet af b og a, g af x plus c dx. Så lad os begynde så småt og begynde at knække den her. Så det som vi kan gøre, det er, at vi kan skubbe op en gang til. B og A fx plus c. Skal vi så se minus g af x plus c dx. Så vil vi gerne bryde den her parentes. Når vi så bryder parentesen, så skifter vi fortegn ind i parentesen, så den bliver integralet i intervallet a, b af a. Så den kommer til at hedde f af x plus c minus g af x minus c dx. Så kan vi reducere den. Så fjerner vi bare serien. Bum bum. Og til sidst kommer det færdige produkt kommer så til at hedde integralet i a til b af fx minus g af x dx. Og så er det vist bevist.